Lad os lave en ligning. Ja, det her det er en ligning. Ej, fuck, undskyld, divisionsstykke. Lad det være. Fuck nu af, Peter. Din blæ. Nu fuckede du det op, Peter. Nu er jeg nødt til at starte forfra. Det er 6 der. Det er 480. Hvornår fanden er det gjort 4-tal? Det er 480 der. Mange gange går 6 op i 48. Nej, kan 6 gå op i 4? Nej, det kan det ikke. Kan 6 gå op i 48? Ja, mange gange gør det det. Vi gør det 8 gange, så skal vi 8 her. Mange har vi så brugt de 48, vi har brugt 48 ud af 48. Så kommer man 48 her. Og så skriver vi 0 her. 6 går vi 0 der, det kan det ikke, så tager vi 0. 6 går vi 0, og det kan det ikke, så tager vi 0 der. 6 kan gå op i 480. 80 gange. Ja.